Skabsbyen. Busters Sandslot. Ah, se lige udsigten. Åh, en helt perfekt dag. Okay, Timba, vi holder 5 minutters pause. Hey, Timba, løb nu ikke for langt væk. Timba? Jeg tror, hvis Timba har brug for lidt mere lydighedstræning, Janita. Det må den nok sige, Buster. Hej, Timba. Hej, Timba. Hej, to. Hygger jer her? Vi skal bygge det største sandslot i verden, Buster. Den får et voldgrav og et tårn og udkigsposter. Og se, vi har også et flag. Kommer I ikke og leger med os på stranden? Det gad jeg godt, men vi er jo på arbejde. Vi skal have lavet en ny nøgle til Helle Helikopter. For Max har den eneste nøgle, og I ved, hvordan han er. Max, han mister jo altid sin nøgle. Præcis. Vi skal have lavet et par ekstra nøgler, så vi undgår flere helikopterhovedpiner. Tanita, kom nu og leg lidt med os. Kom nu. Bare 5 minutter. Okay, 5 minutter, og så er det det. Bliv, Timba. Bliv. God dreng, Timba. Jeg venter heroppe. Skyld jer lidt. Tak, Pelle. Slemme Buster. Han er smuttet med min nøgle. Ved han ikke, at jeg har ansvaret for helikopteren, Helle? Hvis det her skal være det største sandslot i verden, må vi hellere komme i gang med at grave lidt. Okay, unger. Lån mig en spade. Jeg vil lave en gigantisk sandkage på toppen af vores slot. Wow. Lad os sætte min flag i den. Godt gået. Hey, Pelle, kan du høre mig? Klart og tydeligt. Hvor holder du henne? Ved havet, tæt på molen. Er Buster i nærheden? Buster, jeg har ikke lige nu, men han er snart tilbage, Bruno. Jamen, så sig til ham, at Bastian gerne vil have sin boremaskine igen. Den klarer jeg, Bruno. Tak, Pelle. Skifter og slut. Hey, I to. Arbejdet kalder. Vi må ikke lade Pelle vente, Tanita. Hygge jer, I to. Okay, Tanita. Tak for hjælpen med at bygge vores sandslot. Farvel, Timba. Hej, hej, Timba. Kom så, Jule. Der er ingen grund til at sidde og surmule. Nu finder vi Buster og får vores nøgle til Helle Helikopter tilbage. Undskyld, Pelle. Vi blev reddet med af at bygge sandslot med tvillingerne. Bruno kaldte og sagde, at Bastian gerne ville have sin boremaskine tilbage nu. Åh, dumme mig. Jeg lovede Bastian, at vi afleverer den her til morgen. Vi får lige lavet nøglen til Helle først. Så smider vi boremaskinen af på brandstationen på vej hjem. Okay, Tanita. Jeg håber ikke, Bastian er alt for sur på mig. Er du sikker på, at Pelle og politiholdet er på havnen, Bruno? Pelle sagde, at de var ved vandet. Sjovt. Tanita sagde, at de skulle lave nøgler. Jeg håber, de stadig er der. Jeg gider ikke at bruge hele dagen på at køre rundt i venskabsbyen for at få min boremaskine tilbage. Mia og Martin, de bygger et kæmpe sandslot nede på stranden, og jeg vil bygge et endnu større, der når helt op til himlen. Du kan sikkert ikke hoppe lige så højt som mig, Hopsa. Kom I noget til? Her har jeg os.
Jeg tænkte, jeg ville slå et smut forbi og sige hej. Mangler der noget, Buster? Nøglen til Helle. Jeg var sikker på, at jeg lagde den i lommen. Den er pist forsvundet, Tanita. Kan du have glemt den nede på stranden? Jeg tror måske, jeg har lagt den nede i sandet, da vi byggede sandslot. Buster, vi bliver nødt til at finde den, hvis nogen nu skal bruge Helle til en redningstur. Uden nøglen er vi i store vanskeligheder. Hvor ærgerligt. Det var et rigtig fint slot. Bare rolig, Mia. Vi bygger bare et andet. Et kæmpe et. Endnu højere. Endnu større. Med millioner af flag ovenpå. Det er nøglen til Helle helikopter. Nej. Nej. Jeg kan ikke se Pelle. Måske bliver de kaldt et andet sted hen. Nej. Vi ender med at køre rundt i cirkler resten af dagen. Hjælp! Hjælp! Hurtigt, Bastian. Tvillingerne er i fare. Stop, Max. Jeg henter nøglen. Jeg er den bedste nøglefinder i verden. Du kan ikke svømme, Hopse. Nej, men hvis jeg kunne svømme, ville jeg være en fantastisk svømmer. Bliv her, Max. Strømmen er for stærk. Jeg skal have fat i nøglen. Der er intet, der kan stoppe mig. Hvad i alverden laver Max dog? Max! Hej, Bruno. Hvad laver brandvæsenet her? Martin og Mia er i fare. Du må hellere se at komme derned. Helles nøgle er altså mit ansvar. Buster skulle aldrig have taget den frem og til at starte med. Max har ret. Nøglen til Helle helikopter var i bedre hænder hos Max, end den var hos mig. Hvad mener du, Buster? Jeg har mistet nøglen. Du har ikke mistet den, Buster. Max fandt den. Hvad? Du må have tabt nøglen her på stranden. Og så blev den skyllet væk af en helt enorm stor bølge. Den var kæmpe. Nej. Max prøver på at finde den. Det er håbløst. Tidevandet har nok skyllet den langt væk allerede. Nøglen er væk, Ellie. Vi finder den aldrig igen. Ja! Ja! Bliv ved, Ellie! Ja! Sådan, Ellie! Jeg har dig! Godt klaret, Ellie. Mange tak, Bruno. Undskyld, jeg glemte det med boremaskinen. Det gør ikke noget, Buster. Det var heldigt, vi prøvede at finde jer, hva'? Den her nøgle til at hælde helikopter er altså mit ansvar. Du har helt ret, Max. Så jeg går hen og får lavet en ekstra nøgle, okay? Okay, Max. Ved I hvad? Hvis jeg kunne svømme, var jeg sikkert den bedste svømmer i verden. Så kunne jeg svømme butterfly, forlæns crawl, rygsvømning og måske hundesvømning sammen. Sagen om den forsvundne kuffert. Lidt højere oppe. Til venstre. Nej, din venstre. Lige der. Er du klar, Bastian? Ja, det er jeg. Jeg glæder mig. Han er klar til hvad? Har du glemt det, Ellie? Bastian tager afsted på en uges ferie til kysten. Nå ja, det er rigtigt. Ha' en god tur, Bas. Undskyld, Bastian. Den smuttede ligesom bare. Venskabsbyens brandstation. Hvad? Tom, vi har en udrykning. Det brænder for skolen. Du har sendt Tom hen på caféen for at købe en sandwich til din rejse, husker du nok. Jamen, så må jeg bare klare det selv. Kom så, hold! Halløjsa! Det lyder som... Undskyld, Jimmy!
Sebastian! Der er ikke... Beklager, ingen tid til snak. Lad os komme i gang. Hvis der er en brand, så kan den ikke være særlig stor. Hvor er røgen henne? Det brænder ikke. Det er en falsk alarm. Skolens brandalarm gik af ved et uheld. Godt. Der kan jo godt ske fejltagelser. Hjælp! Huh? Få mig ned! Kom og hjælp! Hvad laver han deroppe? Jo, da alarmen gik i gang, gik Hopsa i panik. Han troede, at taget var det bedste sted at være i sikkerhed for ilden. Og nu kan han ikke komme ned igen. Det passer ikke. Jeg vil bare... Hold fast, Hopsa. Vi skal nok få dig ned. Kom så, hold. Kommer straks, Bastian. Godt, Ellie. Det nytter ikke. Jeg kan ikke få den højere op. Så kan jeg ikke nå. Hjælp. Så skal jeg sidde heroppe for evigt. Farvel alle sammen. Det har været dejligt at kende jer. Og fortæl alle folk, at jeg var tapper til det sidste. Hopsa, oppe på taget. Bare rolig, Bastian. Jeg sætter Max og Helle på sagen med det samme. Hørte du det, Max? Jeg skal bede dig og Helle om at redde Hopsa. Hvis du da ikke har mistet nøglen til Helle igen. Selvfølgelig har jeg ikke mistet den. Den er lige her i min lom. Flot. Hvad sagde jeg? Alt i orden. Jeg ved, hvor den er. Jeg lagde den på et sikkert sted i min træhytte, så jeg ikke mister den igen. Lad os komme afsted. Nødsituation? Ja, Hopsa sidder på skolens tag. Han kan falde ned når som helst. Max og Helle til undsætning. Hvor hen, Max? Hen til skolen. Hopsa sidder på taget, og vi er hans eneste håb. Held og lykke, I to. Hvad er der i vejen, Helle? Det er som om, det kilder lidt i min motor. Det var bedre. Hvad end der var i vejen, så er det vist helt okay igen. Og gudskelov for det. Det kunne være blevet et grimt uheld, det der. Godt tænk, Max. Du har et ræb. Ræb? Hvad for et ræb? Nå, det ræb. Det brugte vi til at trække et skib i land med forleden. Ja, jeg tænkte, vi nok fik brug for det. Ellie, sikkerhedsselen tak. Vær så god. Jeg kan ikke holde fast meget længere. Bare et par minutter til. Spænd dig selv fast i selen, Hopsa! Du kan godt give slip nu, Hopsa! Det var sjovt! Sjovt? Det var en utrolig dum ting at gøre. Sådan at klatre op på et tag. Næste gang brandalarmen går i gang, skal du følge brandøvelsen stille og roligt, og ikke løbe af sted alene. Undskyld. Hejsa, gik jeg glip af noget, mens jeg var nede efter sandwiches? Ikke rigtigt. Og nu kan jeg komme afsted på... Vent lidt. Min kuffert. Jeg stillede den lige der. Og der ligger mine billetter og alting i. Max, jeg har en ny opgave til dig. Okay, Buster. Det lader til, at der er en tyv på færre. Nogen har stjålet Bastians kuffert. Den klarer jeg, Buster. Halløjsa, børn. Hej, Kimi. Ved du hvad? Hopsa sad op på skolens tag. Så Max og Helle kom og redde ham. Jeg havde ikke brug for at blive reddet, og jeg var ikke bange.
Jeg skulle lige til at hoppe ned fra taget, for jeg er god til at hoppe. Ikke så god til at hoppe, som jeg er. Jeg lavede altså højspring, da jeg var en lille grønært. Jeg hoppede sådan her. Woohoo! Og sådan. Woo! Og så. Ikke dårligt. Men jeg er den bedste til at hoppe i venskabsbyen, for jeg... Vent lidt, Hopse. Jeg tror, at Kimmy er kommet til skade. Bare rolig, Kimmy. Nu henter jeg hjælp. Babu, babu. Det er vist ret alvorligt. Jeg tror ikke, Kimmy kommer til at gå igen. Eller hoppe. Noget. Vent, jeg henter min lægetaske. Og håndtaget er gået i stykker. Nå, det kan jeg fikse, når vi kommer tilbage. Vent på mig. Jeg vil gerne have set operationen. Nå, det er vist ikke helt så alvorligt, som Hopsa sagde, det var. Han sagde garanteret, at Kimmys ben var faldet af. Hej, Max. Jeg har ikke tid. Jeg er på en meget vigtig sag. Bastian var på vej på ferie, men nogen har neglet hans kuffert. I har vel ikke set noget, har I? Nej. Nej, desværre. Men jeg tror bare, den er for strakt. Den har jeg snart forbundet. Hey! Ja, det hjælper vel nok ikke rigtigt på min ankel, gør de? Nå da da. Jeg har sørme lige opklaret sagen om den forsvundne kuffert. Du skylder mig vist en lille forklaring, Bjørn. Men jeg... Men... På ære, Max. Jeg ved slet ikke noget om det. Hvordan vil du så forklare dem her? Hør nu her, Max. Det må være en misforståelse. Bjørn ville aldrig stjæle en kuffert. Nej! Altså, jeg troede, det var min lægetaske. En dårlig forklaring. Kunne den bruges, Max? Hvad? Kunne hvad bruge? Hvad snakker du om, Gi? Den kuffert! Jeg så dig og Helle tage den med fra brandstationen tidligere på dagen, da I fløj over for at redde Hopsa. Du satte den på krogen i det ræb, du har. Det er virkelig smart, synes jeg. Hvad? Max, har du haft held med den kuffertyv? Nej. Det vil sige, det er lidt tosset, faktisk. Det lader til, at Max tog den. Men fejl! Og bare rolig, Max. Sådan en fejl kunne alle have begået. Nej. Det er kun Max her, der kan begå sådan en fejl. Babsbyen. Putte. Bare rolig, Buster. Vi får snart trafikken til at glide igen. Og jeg ringer til myndighederne og får dem til at ordne lyssignalerne. Ja, kan jeg hjælpe? Bare vent til Martin og Mia ser dig, Putte. De vil elske dig. Hopsa. Hvad i alverden tænkte du på? Har du ikke lært at se dig for? Jeg var ikke... Nej, du var ej. Når du går over gaden, Hopsa, skal du stoppe, kigge og lytte. Ja, jeg ved det. Undskyld. Jeg tror hellere, vi må få Tina og Bjørn til at kigge på dig. Hej, Tina. Pelle her. Jeg har en opgave til dig. Ja, kan jeg hjælpe? Buster, der er nogen ved døren. Nej, der er ej. Jeg tror, der er nogen, der laver dørfis her. Sådan der, Hopsa. Og husk at være mere forsigtig, når du skal over vejen igen. Ja, Bjørn. Jeg glemte næsten. Putte! Putte? Putte? Putte! Han skal med over og hilse på Martin og Mia. Farvel, Bjørn. Farvel, Tina. Tak, Alma. Putte! Hils på mine venner.
Martin og Mia. Martin og Mia, hils på Putte. Han er ret generet. Kom så, Putte. Kom op. Putte! Han er væk! Putte! Nej! Putte, hvor er du? Åh, hvornår? Måske stak han af. Det har faldt på vejen tidligere. Putte! Vi må nok hellere hjælpe ham. Ja, det har du ret i. Ja, jeg ved, du er her, og når jeg fanger dig, så... Han gør det igen. Så du, hvem det var? Nej, Buster. Jeg holdt altså øje med Pelle og Tanita. De har fået trafikken til at glide igen. Max! Max! Wow! Har du en opgave til mig, Buster? Ja, måske har jeg. Der er nogen, der bliver ved med at ringe på min dørklokke og løbe væk. Og du vil have mig til at finde dem. Jeg er på sagen, Buster. Hvordan ser han ud? Det ved jeg da ikke, vel. Hvis jeg gjorde, så havde jeg selv fanget ham. Ja, selvfølgelig. Vent lige lidt. Jeg har fået en genial idé der. Nu har jeg da din bølle. Jeg mener, hvad? At ringe på dørklokker og løbe væk igen er en meget alvorlig overtrædelse, især når man gør det mod politistationen. Det gjorde jeg ikke. Jeg mener, det var ikke mig. Nå, så klokken ringede bare sig selv, hva'? Nej, altså, jeg ringede på og... Så, lille ven. Hopse har mistet sin putte. Sin hvad? Sit nye kæledyr. Putte. Han kom herover for at spørge efter hjælp til at lede efter ham. Nå sådan. Jamen, vi hjælper dig gerne. Og hvordan så ser putte så ud? Han er helt sort og nuttet, og han har meget lange ben og kæmpe store øjne, og han er væk. Han er væk. Det skal nok gå. Problemer, Buster? Kun lidt. Jeg har brug for, at I tager på kæledyrsjagt. På hvad? Hopse har mistet sit kæledyr. Han hedder Putte. Han forsvandt, da Hopse var lige ved at blive kørt ned tidligere. Det lyder som et job for Timba. God dreng, Timba. Se. Afsted, Timba! Bare rolig, Hopse. Timba skal nok finde Putte. Yeah. Og i mellemtiden, så tag et smut forbi brandstationen og bed Bastian og de andre om at holde udkig efter ham. Mange tak. Farvel, Buster. Hej. Og hans små fædre, de er så bløde. Og når han kigger på en med sine kæmpe øjne, og det er helt sort og lodne. Stakkels Hopse. Bare rolig, Hopse. Vi finder ham. Håber jeg. Hej, Pelle. Leder I efter Hopsas hundevalp? Hundevalp? Jeg troede, det var en killing, der var væk. Nå, det var en killing. Hørte du det, Tom? Vi leder efter en killing, ikke en hundevalp. Modtaget, Bruno. Putte! Putte! Det er mig, Putte! Hvor er du? Stakkels Hopse. Undskyld, Jule. Den her skal hjælpe os med at fange dørklokkeringeren, Jule. Max, hvad er det, du laver? Jeg vil gemme mig på den anden side af gaden i den her fikst indrettede postkasse. Så når hvem det end er, der ringer på dørklokken, kommer... Boom, så har jeg ham. Putte! Putte! Vi finder ham aldrig. Lad os se, om Timba måske har fundet noget. Hej, Gi! Nå,
Hallo, den er ny der. Det må være postvæsenet, der har stillet den der. Jeg ved, hvorfor der står en rundt om hjørnet. Åh, de ved, hvad de laver. Så jeg må vel hellere se at få tømt den. Gå din vej. Hvem sagde det? Det gjorde jeg. Gå din vej. Hvem? Hvem er det? Mig. Gå nu med dig. Hvad er det dog, der foregår? En talende postkasse. Booster må vist hellere og høre om det her. Jeg har dig, din. Kimmy, er det dig? Ja, det er da mig, tror jeg nok. Det er i orden, Kimmy. Jeg hørte det første gang. Booster, har du det godt? Jeg har det fint. Max, kom bare frem. Der var ingen, der ringede på dørklokken. Det må have været en løs forbindelse, så... Hvad sker der? Hvad i alverden? Det er jo Putte! Hvad er? Det her er min kæleæderkop! Putte! Jeg troede aldrig, jeg skulle se dig igen! Og Max, næste gang du skal over gaden, så husk at stå.